Du står også derop. Er det sjovt? Du må godt gå ned i det. Ja, det må du gerne. Nu er der ikke så meget vand i mere. Så skal badebassinet tømmes her for vand. Det er ved at blive for koldt nu. Nu bliver græsset vandet godt. Nej, Kira. Kan I gøre det? Hvad for noget? Nå, men den finder vi lige om lidt, den, når vi får vandet ud. Ja, jamen, vi skal nok få den ud. Så du bare så, at du ikke falder ned i, skatte. Må vi se, om vi kan finde et godt badebassin til næste år. Ja, det er det. Jeg tænker, det kunne være godt med et nyt badebassin til næste år, ikke? Men det har gjort det godt, det her. Og det virker stadigvæk, jo. Det er rigtigt, Heidi. Nu kommer alle regnormene frem. Så se, der er regnorm her. Regnorm. De kan godt lide vand. Kan I se regnormene? Der kommer mange. Der kommer mega mange regnorme. Ja, så kan man også gøre det. Hvad må man gerne? Og finder I regnorm? Har du fået nogle regnorm? Ej, hvor er I gode til det der. Det er I seje til. I er de bedste hjælpere lige nu. Forstår du ham? Ja, jeg har stillet mig sådan her. Og nu kan vandet bare. Kom her og vis mig regnormene. Så er der vandfald ude i hele haven her. Hvor er du god, Zoe? Ja, det må man da nok sige. Du kan tage en af spandene derhen og putte ned i. Du kan hente en spand og putte den ned i. Ja, du står også derop. Er det sjovt? Du må godt gå ned i det. Ja, det må du gerne. Nu er der ikke så meget vand i mere. Vi kan faktisk bare åbne den her nu. Vi kan godt åbne den her luftning, hvis vi kan. Det kan vi ikke. Kan du finde nogen, Haley? Der er også der. Prøv at se de der. Prøv at se den der giga ind. Er der også lige ved siden af dine fødder? Er der også på dine fødder? Og det er der også en god tykke en lige herhenne. Men skal vi ikke fiske, hva'? Jeg har næsten kendt nogen, der har fisket. Der er alle de regner om her. What, manner? Vi har da lavet vores egen svømmepool her, hva', Pia? Ja, det har jeg. Så lad os se her, hvor meget oversvømmelse der er kommet her. Det er ikke så godt. Og jeg har også nogle virkelig store. Ja, du har godt nok samlet meget regner. Og prøv lige at se herude. Det var så der, den var. Jeg ved ikke, hvad det ligner. Der er godt nok mange
Vi skal have plantet nyt græs her. Nu ser vi, om vi kan nå at få nyt græs, inden efteråret kommer. For alvor. Så skal den der vaskes ren. Det bliver på et andet tidspunkt, tror jeg. Ja. Jeg kunne godt tænke mig sådan en kæmpe spag. Bassin. Sådan en svagfugl. Det koster over 100.000 eller sådan noget. Jeg ved det ikke. 40.000. Jeg ved ikke, hvad det koster. Men det kunne jeg godt tænke mig. Det kunne være mega fedt sådan lige her. Eller lige der faktisk. Faktisk lige her måske. Lige der. Kunne der være mega fedt med sådan en spag. Ej, der er en regnorm. Er det din regnorm, der er lige der? Den er sej, hva'? Er den sjov? Ja. Nu må vi se. Det er et drøm. Der kunne jeg tænke mig ordentligt badebassin her. Hvis man havde sådan en spag, så kunne man helt så bruge hele rundt. Så kunne man varme den op, sådan, så at der altid var varmt. Og den var man, og så vinder. Det kunne jeg godt tænke mig. Så regnormene. Der er godt nok mange kæledyr dernede. Ikke mere nu, eller? Jeg tror altså ikke, du skal putte mere vand ned til dem, skat. Hvorfor ikke? Fordi de kan ikke lide vand. Men der er en, der er virkelig beskidt. Det gør ikke noget. Det regner om, skatte. Du må ikke dreje på den der. Kan du huske det? Så sådan ødelægger du den. Det er fordi, du vander den på hovedet, der ikke kommer vand ud. Vandet er nede i bunden.